Hej alle sammen og velkommen til endnu en video af HD Academy, eller afsnit, om man kan kalde det. I dag kommer vi faktisk til at tale om noget, der er meget anderledes, end hvad jeg har talt om. Det plejer jeg altså at sige hver episode, tror jeg. Men igen, det er meget random af alt det, jeg taler om her og så videre. I dag kommer jeg til at tale om noget, der er fodboldrelateret. Jeg tror faktisk, det er første gang, jeg kommer til det her emne. Fodboldrelateret, og det er fordi, jeg er en fan af fodbold, og jeg godt kan lide at se fodbold og så videre. Men der var en sådan lidt niche idé, tanke jeg havde forleden faktisk, hvor jeg tænkte sådan, at Danmark faktisk er et af de eneste lande i verden, der har et firma, som er dansk, der producerer en landsholdstrøje til landsholdet, altså Danmark. Og det er Hummel. Og det fik mig til at tænke, hvor mange lande er det egentlig, der har deres eget fodboldtrøjer? Hvordan er markedet med fodboldtrøjer osv.? Hvem bruger hvad, og hvor mange er der af dem? Og hvorfor er der ikke andre lande, der egentlig ikke har fodboldtrøjer af deres eget? For man skulle tænke på, landshold, det er jo nationalitet, det er jo stolthed, man skal vise noget frem. Der er nogle fordele måske, der er nogle ulemper ved at bruge et andet lands, kan man sige, firma til at producere ens trøjer osv. end ens eget trøje, kan man sige. Og det vil jeg gerne dykke ned på. Jeg vil gerne se på det sådan, hvordan og hvorledes det nu var, ikke? Hvordan og hvorledes det nu var. Og som sagt, jeg har nogle billeder her, jeg kommer til at sådan generelt vise. Det kommer til at poppe op stille og roligt. Jeg kommer til at følge med, mens jeg selv kommer til at se dem her engang, og kommer til at undersøge dem og så videre, ikke også? Jeg kiggede kun specielt i klubtrøjer, eller i landsholdstrøjer, så ikke så meget i klubtrøjer og så videre, i hvert fald et land, der producerer der og så videre. Men ja, så hvis vi skulle starte med i hvert fald klubhold, lige se, hvordan og hvorledes det hænger sammen med, hvad for nogle klubber, der har hvad for nogle trøjer, så kan vi gå over til landsholdet i hvert fald. Først og fremmest La Liga, vi har det her. Jeg har valgt det på grund af, at jeg er Real-fan, så vi har den her. Vi kan se Nike, de har jo det fleste. Adidas, de har det fleste. Der var også sådan et mærke her, fandt jeg ud af. Det lille mærke, der er for neden-agtigt omvendt trekant med sådan en prik ovenpå. Det er jo bare et der hedder Macron. Italiensk. Mange af de her mærker italienske. Italien har rigtig mange mærker. De producerer deres egne. Men jeg vil sige, Hummel propper lige op faktisk, og lige er med Real Betis og så videre. Så er der sådan et nyt mærke, der er ved at komme frem, som hedder Castor faktisk. Som er stille og roligt begyndt at komme frem. Engelsk mærke, som er begyndt at komme frem og vise sig frem i scenen. Også er med i andre klubhold, også i Premier League og så videre, hvis man lige dykker ned. Den er lige med i 3 andre Premier League hold og så videre, ikke også? Ja. Og Hummel også med endda her, og Macron og Umbro, som faktisk var italiensk her. Så der er jo lidt forskellige. Man kan sige, at Nike har jo det meste af det. Nike har jo, måske kan jeg vise et billede, jeg kan bare ikke finde det nu, men jeg har i hvert fald et billede af, hvad for nogen, der viser hvad. Nike har jo de fleste af de her producenter, Adidas og så videre. Det der problemet efter min mening ved det her, det er, at et firma kan ikke nå at være kreativ nok til at producere forskellige jerseys, altså forskellige fodboldtrøjer til forskellige hold på et år. De kan ikke nå at være kreative nok. Hvis man har Nike, og man har så mange klubhold, man bliver nødt til at lave en skabelon, som bliver nødt til at ligesom bruges på alle andre klubhold. Så ligesom kreativiteten forsvinder lidt. Der er ikke et klub, der har sådan en unik fodboldtrøje. Alt sammen minder lidt om hinanden. Ligesom med Nike og så videre. Alt sammen minder lidt om hinanden, hvilket gør, at der bare opstår en skabelon, som ikke rigtig skaber diversitet og så videre. Men ja, at de bare minder hinanden i sidste ende, ikke? Jeg har et skrækeksempel på det her. Pumas 3. trøje for sådan et par år siden, tror jeg. Altså, jeg har vist et billede af det her på mig frem. Forfærdeligt design. Altså fuldstændig slugt af kreativitet, inspiration, motivation, alt det her, hvad klubben består på. Det er sådan en 3. trøje, okay, men stadigvæk. Det er fucking sløset arbejde, vil jeg skulle selv sige. Hvis man taler om en milliardvirksomhed, der ikke engang kan producere noget, som jeg kan producere bedre, hvis det skulle være et bedre design. Altså, det er simpelthen til grin. Det er altså ikke okay på nogen som helst måde, at komme ind med sådan en lazy ass design, og bare skabe det ud til alle hold på den måde. Det synes jeg sgu bare ikke er okay. Det er også derfor, jeg synes sådan, at kreativiteten er forsvundet desværre ved de store firmaer, som bare laver skabeloner, som bare skal ud. Det Nike er begyndt at gøre meget med. De begynder meget sådan at have sådan meget minimalistiske designs i deres trøjer. Der er ikke så meget, altså, og det minder om hinanden alle sammen igen. Adidas også. Altså, og så har de fokus på deres største hold, for det er den, der bliver set mest, men ellers alle andre, de får bare en eller anden skabelon. Og det er et eller andet med, tror jeg, at sådan som det fungerer, det er, at de skaber en trøje,
De går og viser den til klubben, og så vælger de. Det er ikke sådan, det fungerer, tror jeg. Jeg tror ærligt, de har nogle templates, de har nogle skabeloner. Det er det her, det kommer til at være. Bum, det er det her, det kommer til at være. Kun de store klubhold, tror jeg, får lov til at vælge. Ellers de andre, de får sgu bare en. Og hvad får de for det? Ja, penge, altså. Nike, penge, bonus, hvad ved jeg. Jeg ved ikke, om pengene kommer omvendt, hvordan der vil det hele foregår, men der er vel noget i det. Men jeg synes bare, det er ærgerligt, at... Fordi at, hvis vi går over til klubhold, stille og roligt, hvis vi går over til klubhold, landsholdshold, undskyld, vi tager det nyeste billede fra, VM i 2022. Her har jeg et billede frem, hvor man kan se, hvad for nogle hold, der ligesom har været af klubber, ikke også? Og der fandt jeg ligesom frem til, at der er cirka 5 lande, der har deres eget land, der producerer deres eget landsholdstrøje til deres eget landshold. Et er USA. De er Nike. Tyskland, Adidas. Danmark, Hummel. Ecuador, Marathon, det er deres eget mærke. Og Iran, som har det her M, som jeg tror stod for Majid eller noget i den stil. Deres eget in-house producerede trøjer. Og grund til at jeg synes, at sådan noget er fedt, og grund til at jeg synes, at flere lande burde at gøre det, er fordi lad os nu tage Frankrig, et land med så mange millioner mennesker, den økonomi og alt muligt, kan de virkelig ikke finde en producent, der producerer deres eget landsholdstrøjer? Altså, hvorfor er der ikke nogen, der egentlig går mere op i det? Hvorfor er der ikke nogen, der går mere op i det og rent faktisk bare skaber et lille firma, som rent faktisk producerer deres eget landsholdstrøje? Altså, prøv penge i det. Det er jo bare stolthed, det er nationalitet, det er også fordi, at så vil det landshold have meget mere mulighed for at skabe fede designs. Hvis vi tager for eksempel Danmark, Hummel producerede for eksempel til EM, kunne jeg huske, producerede for eksempel landsholdstrøje, der havde inspiration fra Livgarden, med dens blå Livgarden, og bare et anderledes design, som var unikt. Det var ikke ligesom alle andres designs. Det havde nationalsang, ligesom sådan en recording nationalsang, hvis man skulle se det i bølger, printet bag i, og alt muligt. Altså, du ved, vi Danmark, tror jeg, printet bag, eller hvad det nu var, der var taget fra det. Det var sådan nogle detaljer, som ikke er. Nike gør det da ikke med Frankrig. Det kan du jo skide på. Altså, de producerer bare en landsholdstrøje, og så er det bare videre i livet. Du ved, så jeg synes bare, at man kunne godt have, altså, landene kunne godt have fokusere mere på at producere deres eget landsholdstrøjer, så de kan skabe noget design, så de kan skabe noget stolthed over deres eget land. Noget enkelt detaljeret, som adskiller sig fra andre steder. Det har Iran gjort, Ecuador har gjort det, Danmark har gjort det, USA har Nike, så man kan, altså jeg tror ikke, at Nike giver en fuck om at detaljere deres landsholdstrøjer til USA. Jeg tror også bare, at de bruger den samme skabelon. Samme er det deres nogenlunde. Du ved, med sådan Danmark, de kan have tilladelse til ligesom at producere noget unikt, gå tilbage til the roots, og så ligesom producere en trøje, der var fra gamle dage, gør den mere unik, gør den mere speciel. Det er også det, jeg synes, at Danmark har lavet et af de fedeste landsholdstrøjer de seneste 3 år. Jeg kunne huske, det var pissegrimt, Danmarks landsholdstrøje, dengang vi havde Adidas og sådan noget. Pissegrimt, synes jeg. Hvor jeg bare tænkte sådan, at Serbien lavede et bedre landsholdstrøje til Danmark, end Danmark havde, for de havde ligesom sådan ligesom Danmarks kors sådan nedad her og her. Altså, virkelig nederen. Men ja, altså det var bare et take, jeg lige havde omkring det her. Sådan et hurtigt take. Jeg synes eddermame, at der burde produceres flere trøjer, altså flere landsholdstrøjer med eget sted burde producere deres egen trøjer. Det synes jeg da. Det vil skabe design, idé, lidt nationalisme vil komme ind der, altså du ved, i stedet for bare det er sådan nogle skabeloner, som bare bliver skudt ud af sted, hvor kreativitet det faldes. Der er ikke lige så mange kreative trøjer, som der var engang, føler jeg. Mange af de her trøjer, vi ser, det er bare det samme, som bare bliver printet ud hvert år. Der er ikke noget, der skiller sig ud. Der er sådan nogle små ting, der gør det, men ikke noget specielt, der skiller sig ud. Jeg savner for eksempel Nigerias landsholdstrøje, der var speciel et år og så videre. Sådan nogle bare specielle designs, der kommer frem. Jeg synes, der er alt for få af dem. Kun topklubberne får dem. Alle andre, det er bare lange fingre, ikke? De får. Men det var bare mit take. Hurtigt take i hvert fald. Jeg håber, det var noget, I kunne lide. Det var sådan en hurtig research, jeg lige lavede. Lige prøvede at se på her, hvordan det kunne gøres. Nogle videoer må gerne være mindre end andre, kan man sige. Men ellers, jeg håber, I har det godt. Jeg håber, I stay tuned.
og følge med til næste video af HD Academy. Peace.